Og velkommen. God søndag, så klokken 2:12. Jeg har lige kørt 2 timer American Truck Simulator. Men jeg er så lidt for ikke søvndrum, jeg er lidt træt. Jeg er jo ikke... Når jeg vågner om morgenen og er lidt søvndrukken, så er det ikke så godt tidspunkt at køre sådan noget truck simulator. Jeg kan bedst lige køre, når jeg har været vågen mange timer. Men jeg har en lang dag, når jeg vågner. Tænk på at komme videre med det her. De der kasser har stået her 7 år her til august. Så det er nok ikke nogen sindssygt vigtige ting, der ligger i. Det er ting, jeg har taget fra. Jeg har taget fra, da jeg havde købt en masse ting på 15 år siden. Så da jeg flyttede hertil, der solgte jeg en masse kasser ting på noget, der hedder Københavns Auktioner. Som jeg også snakker om. På få 1000 kroner, så købte jeg sådan en Lenovo bærbar computer, der ligger hernede. Men jeg har været i kælderrum, og så har jeg taget, der er kun 4 sådan nogle flyttekasser, så kan jeg nogle flere af dem her. Nej, jeg bliver nødt til at, det er ikke noget, jeg har sådan specielt lyst til at lave nu, men jeg bliver nødt til at komme videre. Komme videre med det, jeg kommer jo aldrig nogensinde videre, hvis jeg ikke bare... Du kan jo se, de har stået her 7 år, de er nærmest ved at skvatte sammen, så lige nu gælder bare med at ompakke. Der passer lige, jeg kan ompakke de 4 her. Det er så set det, jeg vil lave nu. Jeg vil ikke begynde, og så må jeg en anden gang, jeg må kigge alle tingene igennem. De der kasser, så ser jeg noget af de der kasser der, som jeg ved, jeg, der bare så synes ud. Det er jo noget, jeg har taget fra en gang. Men jeg skal jo også gøre op med mig selv, hvad skal jeg samle på? Jeg kan jo ikke både samle på 20 forskellige ting, det gør jeg heller ikke mere. Jeg har min drone ting her, om det skulle smides ud, så har jeg min Anders Sandblad her, tegnesager, så meget har jeg jo ikke, jeg har jo ikke flere 100 tegnesager. Men jeg har mange Anders Sandblad, det spørger mig, om jeg skal gå og slæve rundt på det resten af livet, så de der frimærker fylder heller ikke så meget der. Så har jeg... så har jeg lidt bøger og sådan noget, men det er så heller ikke sjovt at have et hjem. Hvis man skal, jeg er også på førtidspension, jeg kommer til at tilbringe det meste af mit liv desværre alene i lejlighed, så det er også rart at have nogle ting i ens hjem, som at have nogle bøger og tegnesager, og nogle brætspil og sådan nogle ting. Så der er noget at lave, men det er heller ikke, at man skal proppe sit hjem op, så man ikke kan være i sit eget hjem. Man skal heller ikke proppe sit hjem op så meget, man ikke kan. Man kan leve normalt eller ikke flytte og sådan noget. Jeg har stadig alt for mange ting. Yes. Den her kan jeg godt forstå, at den er brasset sammen. Det er jo bøger og sådan noget, der er den her. Den skal jo nok ned i bunden der. Nej, det er den her, der er tom her. Det er ikke alle kasser, der skal... den her er jo ikke sådan ødelagt. Den er ikke sådan presset sammen. Den er, jo, den er sådan lidt nede i bunden der. Nej, det er bøger. Det er en mulig forskellige bøger, yes. Sådan set nok ikke lige den her, der skal yes, men nu har vi den her, men nu så jeg kan ikke gøre det med en hånd, men nu så stille det kamera der. Og det er kogebøger og sådan nogle ting. Nej, den her kasse er jo ikke mast helt sammen her. Så nok ikke den her. Den her kasse skal nok ned i bunden, så. Ja, problemet er, at jeg har ikke plads nogen steder. Jeg kan ikke begynde at pille alle bøgerne hvor. Jeg kan ikke lægge det nogen som helst steder. Jeg skal ikke til at have bjerge af bøger og en mulighed. Derfor jeg pakker ned, fordi jeg gider at kigge på det.
Jeg gider jo heller ikke at kigge på det her resten af mit liv. Så jeg bliver nødt til at tage stilling til, hvad jeg skal gøre med det jo. Det kommer ikke ned i mit kælderrum igen, fordi jeg vil gerne flytte herfra på et tidspunkt. Men nu er der gået 9 år. Og den her kasse, den kasse med julepynt. Og den kasse med glas, og der er nogle flere glas der her, det kunne jeg jo godt bare smide ud. Det kan jeg godt leve uden der. Så de der bøger, der er her, det er sådan nogle kogebøger og andet muligt. Yes, jeg gider ikke gønne at pille det, sådan gamle, tunge bøger og sådan noget. Nu ligger det her. Jeg gider ikke at pille det en op, en efter en. Det må jeg simpelthen gøre en anden gang. Lad os få den her kasse kan selvfølgelig skiftes ud. Så er der en kasse her, men jeg kan ikke gøre det med en hånd. Nu skal jeg bare stille kameraet her. Den der kasse med bøger skal selvfølgelig ned i bunden her. Men de alle ting er meget tunge. De er tunge, den her er også tunge. Og den kasse er så gået i stykker der. Den kasse er jo flækket her. Her der er noget, det er sådan nogle små lamper og alt sådan noget. Så har vi krystalvase her. Og nu har vi nogle krystal, så det er ikke alle mine krystal ting, jeg har smidt ud. Men lad os ompakke den her ned i den her. Nej, jeg har simpelthen ikke nogen steder at stille det, så jeg begynder altså ikke at stå, og jeg kan godt tage det op som den her. Men heldigvis, flest af mine ting, de ligger med som pladskasser. Så jeg skal have en masse af de her. Så det er super nemt at pakke ud. Jeg ligger der et eller andet noget nede her. Jeg ved ikke, hvad der er i kæftelsen. Det er Brio jernbane, ved du hvad? Det kan vi godt smide ud, måske. Men altid kan man også finde, at det er Brio togbane. Det er altid noget der, hvorfor jeg skal have det. Det er jo noget, jeg har købt for sjov. Det er sådan en Brio Lighthouse togbane. Med lidt tog og sådan rundt en der. Kunne godt smide det ud. Jeg kender ikke nogen børn at give det til. Det kan godt være, at det er 100 kroner værd eller 200. Nej, jeg skal selvfølgelig ikke samle på drive. Det kan vi tage fra her. Og lægge ud, det er noget, jeg bare smider ud der. Så der var der lidt her. Så er der sådan en tom kasse her. Og så er der krystalting her. Og det er krystalkarafler her. Den falder, det er nok det der, jeg gider der her. Alting falder bare på gulvet der. Ved der er nogle krystalkarafler her. Det er det, jeg har gået så mange år, jeg har væltet rundt i de ting her. Det er det nok, det er givet simpelthen ikke det her. Alting falder altså på gulvet hele tiden. Og det går også stykker nu. Gik den så ikke lige stykker nu, men det kan vi meget nemt gøre. Yes. Så er der nogle gamle julehæfter, men jeg tror simpelthen, vi skal... Det er simpelthen en anden gang, så er der en kæmpe geografibog her. Jeg må simpelthen... Nej, det første nu, du gør, det er bare om, det er bare ompakke kasser, det er ikke noget med at kigge. Det er ikke noget, jeg skal til at kigge på alle tingene nu. Det er sådan nogle julehæfter her. Lad os komme ned her. Yes, den her kasse skal bare smides ud. Må vi stille den herhen. Så er der en tom blå kasse her.
Så lad os tage den næste her. Det er den der med børne her. Lad os få den næste her. Nu har vi rullet toiletpapir. Den er jo gået stykker, den kasse her. Hvis man heldigvis jeg har puttet det i sådan nogle glas, lad os få båret den ind her. Nej, jeg skal have en masse reoler, hvis jeg skal til at pille tingene ud en efter en der. Så skal jeg have en masse reoler at stille på. Nå, den her kasse er på stykker, der skal den lyde ind i her. Den her, jeg skal smide, skal vi have en lyde kaste den her. Denne her kan der være lidt mere i her. Ja, så må vi stille op her. Og hente en ny kasse. Der er kun fire. Nej, det er derfor, jeg var bare nødt til at smide noget for sådan den der brivtobank. Det kan godt være, at man kan sælge det for 100 kroner, men ved du hvad, jeg har så mange ting, jeg kan simpelthen ikke overskue det. At jeg kommer til at smide for mange tusind kroner ting ud, det gør jeg. Jeg har ikke tænkt mig at starte loppemarked. Jeg gider heller ikke have ting i blåvis. Jeg vil ikke have mit telefonnummer på blå. Jeg vil ikke have flere fremmede kommer til min bolig. Mange, de vil bare hente deres ting. Fordi de overgår det. Mange, koster mange penge at sende dem med pakkepost. Jeg skal heller ikke 20 gange hente. Yes, men jeg begynder ikke at pakke alle ting om. Jeg har jo nemlig pakket ned, fordi jeg gider at gå og kigge på det. Det er selvfølgelig sjovt nok med sådan et dansk flag her. Flyder jo ikke så meget, men ved du hvad, lad os bare få det pakket ned der. Det er jo tusindvis af ting, og jeg har haft mange, mange, mange flere af det. Det er jo simpelthen så træt, så det er for nemmere bare at komme ind med det her. Det er noget isband og karafler og alt muligt her. Som også bare er mega tung, og lige husk, det har bare stået her og syv år, jo. Lige hvad, det falder jo bare, det kan ikke bare stille noget, det falder på gulvet. Alting falder på gulvet her. Yes. Men først bare, det er også noget... Det er karafler, der er isbanden og sådan nogle ting, der er alt muligt. Det er noget, jeg har taget fra. Det er en messing isband her. Karafler og noget andet noget her. Det er mest karafler. Men vil du lade det være, da vi gider simpelthen ikke at... Gider simpelthen ikke at stå og pille op en efter en. Gider simpelthen ikke... Nu. Så det eneste, der går ud på nu, det er for de kasser, der er gået stykker her. Har jo stået der 7 år, jo. Så mangler den sidste, der er mast der helt sammen. Der skal også en ny kasse til den. Lad os få slæbt den ind. Så sko her, ja. Vi skal også væk. Nej, vi lader få den ud her. Den er ikke så tung, den kasse. Men der er så selv ikke noget hemmeligt i. Åh, lige skal kigge her. Det er også noget karafler. Den her er ikke så tung, så det skal en ny kasse, den her. Det var den her, der var plads lidt i toppen her. Så den kunne vi jo sætte øverst. Lad os starte med, der er den her kasse med bøger her. Lad os starte med at få den ind.
Lad os sætte den ind nu med det samme. Det er den med børnene her. Yes. Det var jeg, som så bare smed de børn, jamen så havde jeg ikke det her. Nej, så bare smed de børn ud der. Selvfølgelig er det rart at have nogle børn, men